De kommer lidt senere frem. Lige nu skal I først tænke ud af boksen. Jo. De kommer lige frem lige om et øjeblik. Har I tænkt lidt, hvad I skal? Vi har kun... Vi er faktisk begyndt, det tror jeg vi har. Okay. Fordi vi har allerede en hel masse. Men har jeg nogle... Let's go! Ej, det er så sjovt. Jeg ville ønske, at vi havde sådan lidt mere tid, fordi det er sådan en blanding af naturteknik og billedkunst. Det synes jeg var virkelig sjovt. Ja. Fordi jeg ved ikke, hvor jeg med Han er måske på toilettet. Ja, filmer jeg. Jamen, vi laver Mars, og det her, det er så planeten, og det her, det er så, hvordan det er at være på Mars. Og så har vi sådan en Lego-mand, som vi ligger fast på, fordi der er måske ikke liv på Mars. Og vi synes, det er rigtig sjovt at arbejde med det her, i stedet for at sidde og skrive og sådan noget. Det er meget anderledes. Fik I at vide størrelserne på det, I skulle bygge, eller hvordan er I kommet frem til lige præcis det, I bygger nu? Nej, det er bare... Det er vi bare... Hvad siger du, Emil? Rent memory. Får I noget ud af det? Lærer I noget om Mars ved det? Ja, altså vi har lært, at der måske er liv der. Mars, og at der faktisk er buler på Mars. Ja, der er sådan nogle... Havde I et stykke tekst, I skulle læse først? Ja. Var det fint at læse lidt først, eller? Fra minus 240 grader kan temperaturen bevæge sig. Ja. Okay, så det var meget godt at lige have lidt viden. Ja. Og så gik I bare i gang med at bygge? Ja. Okay. Og hvem kom på idéerne? Det gør vi alle sammen. Ja. Fordi at så kom vi på, at man kunne sætte den her på her. Og så vise, hvordan det var at være på Mars. Og når den her den er udstillet, så må man også godt gå hen og sådan røre og mærke, hvordan det var. Okay. Fedt. Tak. Fortæl, hvad I har lavet. Anker, hvad har du lavet? Vi har lavet Saturn. Hvad er der i kassen? Saturn. Og den 82 måner og 50 meter syderinge. Okay, så I har sådan set vist en model af, hvordan ringene og månerne sidder omkring Saturn. Får I noget ud af at arbejde med det på den her måde? Ja, jeg synes jeg vil i hvert fald med meget fakta. Ja. Men hvor har du alt den fakta fra, Anker? Okay, fra den der. Er det fedt at arbejde ud fra noget skrevet tekst, og så skal videre med det? Ja. Okay. Kan I ikke fortælle, hvad I har gang i? Vi har gang i månen. I har gang i månen? Er det månen hernede? Ja, Det er månen, og så er det stjernen. og så er det solen. Okay. Er det fedt at arbejde på den her måde? Ja, det er rigtig hyggeligt. Det er rigtig hyggeligt. Får man noget ud af det sådan omkring? Får man viden om tingene? Ja. Hvordan? Altså, ved at de har skrevet det der på sædlerne. Okay. Tror I, man husker det godt bagefter, når man har stået og bygget det? Det tror jeg. Hvorfor? Fordi at man har bygget det, og så husker man det bedre. Okay. Den kasse, I havde med materialer, var det nogle gode ting, der var fundet, eller skulle det have været nogle andre? Er der noget, der manglede? Det var nogle gode ting, der var fundet, men der kunne godt have været nogle lidt stjerneagtige ting. For man er nødt til at bruge det her som stjerne. Stjerneperler. Stjerneperler. Kan man ikke tegne det? Så man bare sætter en perle, og så laver noget skin ud fra den? Det gik lidt dårligt. Det gik Jeg har dårligt. forsøgt at klippe dem ud af pap, det var meget svært. Okay. Det kan du ikke have de sidste stjerner. Er der nogen, der siger, at det skal være nogle bestemte størrelsesforhold, der er dernede i, sådan at det er svært, hvis man tegner det for stort? Er det ikke? Behøver man at tegne det meget lille? Nej, men det er bare, det er forholdsdelt i størrelsesforholdene i forhold til vores planeter. Ja. Så det er en stjernebaggrund, I sætter i nu? Ja. Smart. Jeg blev helt tusset